I 2002 døde en kvinde til Boston Marathon, fordi hun havde drukket for meget vand. Vandet skyllede alt salten ud af kroppen på hende. Hver tredje, der har løbet et maraton, får det dårligt bagefter, fordi vedkommende har drukket for meget vand, og ikke fordi vedkommende har overanstrengt sig. Nyren sidder bagerst i bughulen på hver side af ryggraden, og dens primære funktion er at rense blodet og producere urin. Nyrerne er to bønneformede organer, der er ca. 10-15 cm store og vejer 150 gram hver. De sidder bagerst i bughulen bag de andre indre organer, og blæren sidder i bækkenet. Det vil sige, at urinvejene går fra bagerst i bughulen frem til bækkenet. Nyrerne er omgivet af det, der hedder nyrekapslen, som er det, der ligger her. Ude om nyrekapslen er der et fedtvæv, som beskytter nyren. Inde bag nyrekapslen ligger nyrebarken, og inde i nyrebarken ligger nyremarven i nogle trekanter, som også hedder pyramider. Inde i pyramiderne ligger der nogle nyrelegemer, der hedder nefroner, og det er i nefronerne, at selve produktionen af urinen sker. I nefronerne er der nogle små rør, for de små rør de leder videre ud i nogle større rør, stadigvæk i pyramiderne, som leder ud i nyrebægeret, der ligger her, som leder videre ud i nyrebækkenet, og som leder urinen. Nyrerne de renser blodet, de producerer urin, og så har de deres vigtigste opgave, som er at regulere vand- og saltbalancen i kroppen. Så man hindrer udtørring og vandophobning i kroppen. Nyrerne de udskiller også affaldsstoffer og fremmede stoffer som medicin, så når medicinen er blevet optaget af blodet, så udskilles resterne af den i nyren. På den måde så renser nyren blodet og sørger for, at sammensætningen i kroppen er konstant, og der opretholdes et godt miljø i kroppen. Nyren de producerer urin, som udskilles via urinvejene. Urinen produceres ved, at blodet presses ud i urinvejene ved hjælp af filtration. Størstedelen af det, der filtreres, det hentes tilbage i blodet igen, i en proces, som kaldes reabsorption. Resultatet det er, at nyttige stoffer det bliver holdt tilbage i kroppen, mens affaldsstoffer bliver udskilt som urin. Og nyren de producerer 1,5 til 2 liter urin i døgnet, alt efter hvor meget vand man drikker. Det, der producerer urinen, er nogle nyrelegemer kaldt nefroner. De er bitte små, og der er 1 million af dem i hver nyre. Nefronerne det er mødested for små blodårer og et lille rørsystem, der hedder glomerulus. I glomerulus der ligger blodårer og urinrør tæt som i en lille garnnøgle. Og det her udvekslingen af affaldsstoffer sker. Fra glomerulus så presses blodet ud i det, der kaldes bagmandskapslen. Denne kapsel den omgiver glomerulus, og herfra så fortsætter blodet over i et rørsystem ved hjælp af filtration. Og den væske, der presses ud i rørsystemet, den kaldes præurin. Fra rørsystemet så ledes størstedelen af præurin tilbage i blodet igen, sammen med hovedparten af nyttestofferne. Affaldsstofferne de bliver ikke hentet tilbage, og de bliver så tilbage i rørsystemet og bliver derefter ført videre ud i nyrebækkenet og ud i urinlederen og til sidst ud i blæren som urin. Der dannes ca. 180 liter præurin i døgnet, og det er derfor det er meget vigtigt, at vand og nyttestoffer som sukker og salt, de bliver hentet tilbage i kroppen igen. For ellers så skulle vi tisse 180 liter i døgnet, og derefter drikke 180 liter væske for at kompensere for tabet. Væsken inde i rørsystemet, det vil så indeholde mere og mere affaldsstoffer. Efterhånden som alle de vigtige stoffer, de bliver reabsorberet. Den færdige urin indeholder altså rigtig mange affaldsstoffer. Nyrerne de måler også, hvor mange røde blodlegemer man har i blodet til at transportere ilt rundt. Altså hvor meget ilt man har i blodet. Hvis der ikke er nok ilt i blodet, så udskilles stoffet erythropoietin, også kaldt EPO. EPO det stimulerer knoglemarven til at producere flere røde blodlegemer, så ens blodprocent stiger. EPO er også kendt i forbindelse med bloddoping inden for sportens verden, hvor at sportsmænd tager EPO for at få deres knoglemarv til at producere flere røde blodlegemer.
fordi at det er de røde blodlegemer, der transporterer ilt rundt i kroppen, og hvis du som sportsmand gerne vil præstere bedre, så er dine muskler brug for mere ilt. Oven på nyren, der sidder binyren, og den producerer hormoner, blandt andet stresshormonet kortisol og adrenalin. Nyresten opstår, når salt og kalk, der normalt vil blive udskilt i urinen, hober sig op i nyren. Det kan danne små sten, der varierer i størrelse, men oftest er fra midten af en femmer og så op til hele selve femmeren. Det kan forårsage opkast og kvalme, og hvis nyrestenen bliver der i lang nok tid, kan de blive så store, at det kan forvolde store smerter. Der er 2 gange så mange mænd som kvinder, der får nyresten. Hver 5. mand i Danmark oplever nyresten mindst 1 gang i sit liv. Det sker oftest i 20-30 års alderen. Nyrekræft stammer fra en særlig type nyreceller, som findes i nefronerne. Helt specifikt findes disse nyreceller i de små urinrør i nyrebarken, og de kaldes stikceller eller epitceller. Selve kræftcellerne opstår, når der sker fejl i celleproduktionen, og cellerne forandres og bliver til kræftceller i stedet for nyreceller.